Jeg ser det begyndende kaos til vores fødelske hånd fået gang i stævnet, og kampene kører. Musikken spiller. Det er mere om at lave tricks. Ja. Det er helt andet at spille. Det er at spille. Ja. Spiller du fodbold til daglig? Det gør jeg. Jeg spiller ikke. Det er dejligt at se noget fodbold. Ja. Hvordan havde I hørt om det? Vi har hørt, at det ville blive fedt hernede. Ja. Og det har synes vi også nu. Ja, ja. Så I skal være med næste gang? Ja, ja, det skal vi da. Det er godt. Hvad hedder du? Nej, jeg hedder Mohammed. Okay, det er godt, Mohammed. Bor du i Aarhus? Ja, jeg bor i Aarhus. Ja, ja. Perfekt. Så er det sindssygt cool, men der er bare kæmpe backups. Ja. Så jeg er Christian. Ja, ja. Hvordan har I hørt om det? Jeg tror, at du har fortalt mig det engang. Okay. Og så ellers så, ja, så er det Facebook. Facebook på skadebånd. Ja, ja. Flot, drenge! Ja. Super, I kan godt klare lidt bedre vejr, men det klarer I til næste gang. Ja, det gør vi næste gang. Ja, ja. Hvordan har I fundet ud af... Vi er internettet på uni. Ja. Ja, der er blevet smidt en elektronisk plakat der. Ja, fedt. Rart, men turneringen der faktisk bliver spillet. Ja. Ja, det er rart, ja. Jeg har været med at spille til 2 før, så blev aflyst. Altså ikke for jer. Hvad synes I om at være med i dag? Fantastisk. Ja. Super sjovt. Ja. Fedt. Glad for vejret, holder holde nogenlunde tørt. Ja, ja. Ja. Ikke kunne være det bane eller noget. Nej. Fedt. Hvor har I hørt om stævnet? Det var dig. Jeg hørte det igennem en anden kammerat, som havde lagt det ind på Facebook. Ja. Så fik vi meldt Så vil jeg lige benytte lejligheden til at gøre reklame for vores hjemmeside, også gadebold.dk.